Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 10. april 2024. Vi har lige haft en stribe med sindssygt godt vejr. Ej, jeg fik virkelig sommervibes. Men i dag ligner det, der er lidt overskyet og lidt til den køligere side. Det er stadigvæk 8 grader, men ja, nå. I dag har jeg tænkt mig at vlogge. Det her bliver en onsdag i mit liv. Og i min sidste video fortalte jeg, at der var det der malerkaos, der skal males ind i min spisestue. Det er vi stadig i gang med, så maleren kommer her imellem 8 og 9, har jeg fået at vide. Lige nu er klokken 8:15. Så vil jeg gerne i fitness. Jeg er jo i gang med mit summer shred program, og i dag der er det podtræning, det vil sige ryg og bicep. Og jeg er blevet helt vild med at træne i andet satscenter. Jeg plejede altid at træne op i Bloks. Det er lige en lille cykeltur fra mig, men det var fordi, det var det center, jeg trænede, dengang jeg boede inde på Købmagergade. Og det er også et virkelig flot center, sådan med ud til vandet og sådan noget, men det er også ret småt. Så skulle underetagen renoveres, så man kunne ikke rigtig sådan være der, eller jo, man kunne træne ovenpå, men så prøvede jeg nemlig at gå hen og træne et andet sted, som er sats ved Vesterport. Det ligger meget tættere på mig, altså jeg kan bare gå derhen vidderligt. Og nu er jeg bare blevet sygt glad for det, sådan jeg kan bare mærke det. Virkelig nemt det der med, at man bare kan gå derhen, man skal ikke på cyklen. Det er lige lidt mere motiverende, og jeg er bare blevet rigtig glad for det center, så det er faktisk meget rart. Så vil jeg også gerne lige cykle hen til min kæreste på Christianshavn. Han er nemlig på arbejde, men han er ved at færdiggøre et projekt. Han har nemlig været med til at totalt renovere et kolonihavehus, så der vil jeg lige hen og se, hvad status er. Han har snakket så meget om det. Så skal jeg til et event, et hårstylings-event, og vi har fået at vide, at vi skal komme uden stylet hår. Det er Nigma, der laver det, inviteret, og de har holdt et event før, men der kunne jeg desværre ikke komme, og det så virkelig sjovt og fedt ud, så det glæder mig virkelig meget til. Og så her til sidst, når jeg er færdig med det, så hopper min kæreste og jeg i Tivoli. Jeg har nemlig sådan her last minute købt billetter til Askepot The Musical, hvor at Rasmus Brohave jo faktisk spiller med. Jeg kan bare huske, da jeg var lille, så var jeg altid inde med min familie, altså min moster og mormor og kusiner, og så var vi altid inde i Tivoli og se teater, og det var dengang, det var Eventyrteateret. Jeg ved faktisk ikke, om det stadig er det. Var det ikke også i glassalen i Tivoli? Den her gang er det nemlig i koncertsalen, så det kan godt være, at det måske er lidt anderledes, det ved jeg ikke. Men jeg elsker sådan noget teater forestilling og sådan noget der, og især når det er Askepot, what? Så det glæder jeg mig så meget til. Det her har seriøst været højdepunkten på ugen. Jeg glæder mig så meget. Nu venter jeg egentlig bare på ham, maleren han ringer på, og så skal vi egentlig bare i gang med dagen. Jeg er hoppet ud i køkkenet nu. Jeg har lige fået lavet min skincare. Ham maleren, han er kommet, så han er derinde og spray et eller andet. No. Jeg skal tage ham med noget morgenmad. Jeg ved ikke, om jeg skal lave scrambled eller kogt æg. Jeg tror, jeg laver scrambled eggs med lidt baked beans, som man kender mig. Så er der morgenmad. Moms. Jeg har lige børstet mine tænder, og jeg har faktisk lige lagt en virkelig sjov TikTok ud. Fordi her nogle fredage siden, der valgte vi alle sammen at overraske Angel med sådan en hyggetur. Så vi var ude at spise, og så tog vi på sådan en vinbar, og så hyggede vi bare. Og det er fordi Angelica har fået dansk statsborgerskab, og det har hun brugt sindssygt mange år på at kæmpe sig til at få. Og det er mega sejt gjort af hende. Altså jeg kan huske tilbage i sådan noget start 2021, hvor hun kom hjem til mig med sådan sindssygt mange noter, hvor hun sådan havde fyldt dem ud på hele mit gulv. Og det var fordi at hun skulle læse op til den her test. Man skal igennem et eller andet helt sindssygt test. Og sådan, hun har virkelig prøvet at gøre sit bedste, og så her forleden fik hun endelig dansk pas, og nu kan hun snart hente. Så det er virkelig sejt gået. Sejt Angel. Og det er jo faktisk fun fact, fordi at hun kom til Danmark, da hun var 7 år. Hun har boet i Filippinerne nemlig, og så flyttede hun til Danmark, og der var der sne, og hun havde aldrig set sne før, fortalte hun. Og så startede hun på en anden folkeskole, og så startede hun på vores folkeskole, da hun var 10 år, 11 år. Jeg tror lige, hun var fyldt 11, for det var i januar, da vi gik i 4. klasse. Ja, så hun må lige have været fyldt 11. Så der har hun jo ikke været i Danmark i så lang tid, hvilket også vil sige, at hun var mega god til dansk. Men det er sjovt at tænke tilbage på, for jeg kan godt huske, at hun startede i vores 4. klasse. Og der var nogle ord, hun ikke kunne og sådan noget. Det var bare vildt nuttet. Men nu er hun fuldt dansker, og tillykke til Angel. Det jeg vil sige med det, det var, at vi mødtes alle sammen med hende lige ved hovedbanen. Og så havde vi printet sådan et papir ud med programmet, fordi hun fandt først ud af det, når hun sådan mødtes med os. Og så kom der bare sådan en rigtig, undskyld, ulækker mand gående, der bare hostede fucking klamt. Altså man kunne godt se, måske han var ikke helt normal, I don't know. Men han kommer sådan gående i baggrunden. Fucking god dag til videre. Sejler med hyggelig aften, så her er programmet. Nu kommer han. 18.15. Se hvor bange Sille er her. Altså han hostede så ulækkert lige op i vores nakker. Lige efter han havde kigget på os sådan her og sagt, I love you Danish. Sådan, jeg tror bare han mente, jeg elsker jer danske piger, I er for smukke, agtig. Men what the fuck?
Så den har jeg lige lagt på TikTok, for jeg synes, det var faktisk en ret sjov video, jeg fik. Den kan I jo hoppe ind og se, hvis det er. Jeg er så ked af, at min hestehale er blevet så tynd. Den er faktisk ret fyldig heroppe, men den tynder sindssygt meget ud. Altså, hvad er det her? Så igen, this is your sign til aldrig afblege dit hår, fordi lige pludselig så ser dit hår sådan her ud, og det kommer bare, når du mindst venter det. Jeg har snakket om det her i ret mange videoer, og jeg har sådan lidt nogle forholdsregler, jeg tager for sådan at prøve at få det til at vokse så sundt som muligt. Jeg tror, det er cirka så langt her, det er vokset, uden jeg har farvet det. Og jeg kan virkelig mærke, at sådan, det er så sundt heroppe i min hovedbund. Der er meget mere hår heroppe. Og så er der rigtig mange nye sådan flimmerhår, der vokser ud her. Kan I se det? Så jeg føler, det er på vej, men det kræver jo bare virkelig tålmodighed. Fordi det er jo vitterligt det, der ikke er farvet. Jeg kan jo ikke redde det, der er farvet. Så det er det, der ikke er farvet, der ligesom skal vokse ud på ny. Jeg kan lige sætte et billede ind her af, hvordan mit hår engang så ud. Det var helt vildt. Altså, og jeg ved jo, at jeg stadig godt kan få det. Det var fordi, jeg begyndte at farve det mere blond og sådan platinblond og sådan noget der. Og jeg har jo mega blond hår i forvejen, så jeg behøver det faktisk ikke engang. Og nu er det blevet sådan noget chatpis noget, og så jeg tager mine forholdsregler, gør mit bedste, og så vente. Det var også i august, der fik jeg det klippet sådan her til, tror jeg. Sådan lige til skulderen, så der er alligevel sådan vokset sådan et her stykke. Men klokken den er blevet 10, og jeg tænker, at jeg lige hopper en tur i fitness. Jeg elsker sådan nogle dage, hvor jeg ikke rigtig har nogen aftale om formiddagen, fordi så kan jeg bare sådan tage det stille og roligt og bare gå i fitness og hygge. Nå, men jeg er lige hoppet i overtaget her, og jeg har lige pakket en taske, så nu vil jeg bare gå mod fitness. Jeg er lige kommet hjem fra fitness. Det var en god træning. Lidt overkrop og cardio. Der var en masse bag, arme og så core. Så nu har jeg faktisk ret travlt, hvis jeg skal nå ud til min kæreste. Fordi at hans arbejdsplads og eventet ligger lidt sådan spredt i begge ender af København. Så jeg vil bare skynde mig ind i bad og skal også have noget frokost, og jeg skal gøre mig klar. Klokken lige nu er 13.38, og eventet starter 15.30. Og ude fra min kæreste tager det 25 minutter at cykle, så jeg skal nok cykle klokken 15. Ej, når jeg det? Jeg ved ikke, om jeg når det. Okay, jeg tager lige et bad. Så, nu har jeg været i bad. Det tog kun 10 minutter. Sagen er den, at jeg kan simpelthen ikke nå ud til Skjold. Jeg ved ikke, hvad der skete, hvordan tiden bare løb fra mig. Men han er også ude i morgen, så jeg tænker bare, at jeg kan tage det ud i morgen, så der er ikke noget stress, fordi jeg ikke har en eller anden bagkant. Ah, sorry, hvis jeg har været lidt forvirret. Så, vi har lige aftalt, at jeg kommer i morgen. Men så tænker jeg da også lige, at jeg kan tage mit vloggingkamera med i morgen, så jeg kan lige sætte det ind her af mit besøg hos ham. Nu er jeg kommet ud i kolonihaven, hvor Skjold, han har brugt meget af sin tid herude. Sidst jeg var her, der var det januar, mega kold. Det sneede, og det lignede, jeg ved ikke hvad. Så nu har det virkelig fået altså en makeover. Skjold har lavet det hele. Nu kommer en ny tag på, ny vægge, ny køkken, nyt gulv, nyt alt. Så det er basically bare en stor totalrenovering. Ja. Med større entreprise. Ja, større entreprise. Jeg synes, det er virkelig flot. Vil du ikke også vise døren derhen? Jo. Vi åbner op her. Jeg får lige lidt frokost. Vi åbner op her. Så kommer en dør ud til haven. Så skal der laves terrasse her på sigt. Og det så slet ikke sådan her ud, da jeg var her. Der var ikke engang. Kan du ikke lige sige, hvor mange døre og vinduer du har ændret på her? Kom nu. Den her har vi lavet. Ja, så den her dør var der slet ikke, så den har han sat i vildeligt. Før gik der bare vinduer herude til, da vi så skår ned og genbrugte de gamle vinduer. Så det er to fag, vi så på tre fag. Det forstår jeg ikke. Det er håndværkers sprog, Skjold. Og du har også lavet det der. Det er meget sejt. Vi har lavet en kolonihave-look, kan man sige, med trappeklædning. Vi holder lidt autentisk, så det ikke bare bliver rent gips, som alt det her. Hele rummet her har vi spillet en gips på, men for at holde det autentisk, har vi lavet trappeklædning herinde. Altså det der. Flot. Så tilbage til nutid. Velkommen tilbage. Det er sjovt, I har lige været ude i fremtiden for mit vedkommende. Sagen er den, jeg skal have lavet mig noget frokost. Det bliver til noget rugbrød, grøntsager, vindruer. Så er der frokost. Mums. Jeg har lige været ude og cykle i silende regnvejr, så jeg prøvede lige at redde min makeup. Bad. Den skarpe se og ved, hvad der skal til at ske. Det er simpelthen blevet tid til månedens naked haul. Ja, og ikke lige til at det her, det er jo bare malerkaos. Det skulle have været færdigt i dag. Det bliver så først færdigt i næste uge. Så har vi også fået i gang i 2,5 uger, hvor jeg ikke har kunne have mit hjem
i fred. Men jeg har fået bestilt en masse lækre ting fra Naked. Og jeg har som sagt altid også en rabatkode til jer. Rabatkoden blev lige ændret her i sidste øjeblik, men det er nemlig sådan, at Naked har 40% inde på deres side lige nu. Så med min rabatkode MASSENYT, så vil I altså spare 10% ekstra. Og rabatkoden vil være gyldig i en uge. Det vil også lige stå nede i beskrivelseboksen, og der vil selvfølgelig også være links til alt, som jeg viser jer. Men jeg tænker bare, at vi gør, som vi plejer. Jeg viser jer de ting, som jeg har bestilt hjem, og så vil der være et lille try-on haul her på skærmen ved siden af mig. Så lad os bare komme i gang. Okay, så jeg har sådan lidt bestilt et sæt hjem. Man kan også bare bestille de her ting hver for sig. Men hvis vi starter med jakken / skjorten, så ser den altså sådan her ud, og den har en virkelig flot sådan beige off-white farve. Ej, den er nok mere beige, men den er seriøst flot. Den er sådan lidt figursyet, og så har den de her detaljer heroppe. Yes. Og jeg har min i en størrelse 38. Og så bestiller jeg også den her mega fine nederdel med til. Den er seriøst så flot, og den her, den kan jo også bare passe til alt muligt andet. Det er en så god bestilling, det her. Den har jeg i en størrelse 38, og den er bare sådan perfekt nederdel længde. Hele dens façon og fit, det er bare perfekt. Den her ved jeg bare, jeg kommer til at gå så meget med til sommer. Man kan jo vitterligt have hvilken som helst top på til sådan en her. Den er så flot. Perfekt nederdel, hvis det skulle være op til mig. Så har jeg bestilt en lysegul kjole. Og jeg ved ikke, om jeg er den eneste, men jeg er blevet sådan obsessed med farven lysegul. Jeg synes bare, den er virkelig flot. Man kan virkelig finde nogle fede styles i lysegul. Men det er altså den her virkelig pæne, sådan meget påskeagtige. Nu er du så ikke påske længere. Men meget sådan forår-sommer-vibe kjole. Og jeg tænker bare, måske at der kommer en masse arrangementer. Det kan være bryllupper eller konfirmation, et eller andet. Så er sådan en her kjole altså bare virkelig flot at have på. Og jeg tænker også selv, at jeg kommer til at gå med den til sådan nogle arrangementer. Den er bare super flot. Virkelig sød, men stadig sådan stilet. Og den har jeg i en størrelse 36. Så har jeg bestilt nogle cargo pants. Men også lidt parachute pants, fordi de har sådan noget, man kan binde ind her forneden, hvis man har lyst. De er også i den her sindssygt flotte lysebeige farve, og jeg har dem i en størrelse 38. Jeg manglede bare lidt sådan nogle her i min garderobe, så jeg er virkelig glad for dem. Jeg tror, vi kan komme til at style dem pænt til mange flotte outfits. Også her, når det begynder at blive lidt varmere, og ja, fordi hen over hele vinteren, der går jeg bare med jeans. Det føler jeg sådan, at det varmeste stof, man kan have på. Virkelig flot i hvert fald. Så har jeg bestilt igen, apropos lysegul, så har jeg bestilt en virkelig flot top, og den er også bare mega lækker. Det er sådan en strik, kan I fornemme det her? Så en tynd strik, men bare, den virker virkelig lækker. Jeg har den i en størrelse medium, og det er jo som sagt bare sådan en tanktop her. Også bare super fin her til foråret og sommeren, og rigtig flot. Så har jeg også bestilt en hvid blazer, fordi det gik op for mig, at jeg ikke har nogen hvid blazer, og jeg føler bare, det er lidt et must have i en garderobe. Så nu har jeg altså anskaffet mig en hvid blazer, og det jeg godt kan lide ved den her, det er, at den også har hvide knapper. Altså den har ikke sorte knapper, for eksempel. Den her, den har jeg i en størrelse 36. Den var nemlig oversized, så jeg tænkte, i stedet for at den er sådan gigantisk, size er lige en størrelse ned, og det passede mig faktisk rigtig godt. Så ja, også bare en virkelig god must-have i garderoben. Så jeg bestilte endnu en kjole, og det var også bare fordi, at altså, jeg elsker kjoler med lange ærmer, og så sådan lårkort. Det er så flot, synes jeg. Og det her, det er bare en sort kjole. Så har den sådan et her materiale, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Og den har jeg taget i en størrelse medium, og så har den jo også den her åbne ryg. Og hvis der er noget, jeg elsker, så er det altså også åbne rygger. Rygger. Åbne rygger. Jeg elsker at have en flot åben ryg. Så sindssygt flot kjole også. Så har jeg bestilt nok en af de pæneste kjoler nogensinde. Det er den her ko-kjole, har jeg lyst til at sige. Det er i hvert fald den her kjole med det her print. Er det ikke lidt ko-agtigt? Den er i sådan det blødeste satin. Virkelig rart materiale. Og den her, den har jeg i en størrelse 36. Det er jo en lang maxi-kjole. Og igen, den kan man også bruge til, hvis man skal til et eller andet bryllup eller gala. Overvej, hvor pænt den er. Ej, den er så flot. Det er godt at have sådan nogle her i sin garderobe. Sådan, man har ikke rigtig tøjkrise, når man så skal noget vildt. Og så har jeg altså også bestilt to par sko denne gang. Og hvis I så min sidste video med Naked Haul, så kan I nok godt genkende dem. Men det var fordi, jeg kom til at bestille dem i nogle for små størrelser. Så nu har jeg skoene i min rigtige størrelse. Og jeg bruger altså 40 i sko. Det er bare fordi, engang så følte jeg, at Naked sko var lidt til den store side, så jeg sizede altid en størrelse ned. Men det skal man altså ikke gøre længere. Nu skal man bare gå efter sin normale skostørrelse. Så nu passer de mig perfekt. Og det er de her sindssygt flotte cowboy boots. Altså, de er så seje.
mig, og det jeg rigtig godt kan lide ved dem, det er for det første den her mørkebrune farve, men så også, at den er ret bred heroppe. Jeg ved ikke, jeg synes, det er en vibe, at den ikke sidder helt tæt på skinnebenet, men at der er sådan lidt luft. Jeg har også fået rigtig mange komplimenter på dem. Så ja, og til sidst har jeg bestilt de her virkelig flotte boots. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det sådan en konjakbrun farve. Jeg synes, det er så flot. Så kan I lige forestille jer til en nederdel, og så de her boots, altså det ville jo bare være så pænt. Så dem har jeg også bestilt i en størrelse 40, og igen, mega glad for dem. Jeg tror virkelig, jeg kommer til at gå meget med dem, når det bliver sådan nederdel værd. Så det var altså alt, jeg havde fået bestilt fra Naked i denne omgang. Jeg håber, at I måske fik lidt inspiration. Jeg synes selv, at det var nogle virkelig flotte items. Og så husk, at min rabatkode MASSENYT giver jer ekstra 10% rabat inde på hele Nakeds hjemmeside. Men der vil være links til det hele nede i beskrivelseboksen. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme videre med vloggen. Adios. Så har jeg fået spist frokost, og jeg er blevet helt vild med at se Paluk og Momme. Jeg fandt først ud af, hvem de var, da de vandt Simpe-prisen. Men nu ser jeg ikke andet. Nej, jeg ser andet. Men jeg elsker deres videoer. Shout out til Paluk og Momme. Jeg har lige sprøjtet den her i fra Moroccan Oil, og det her er altså en kæmpe anbefaling. Og jeg skal lige sige, at jeg har modtaget den i gave. But I love it. Så reklame. Hvis nu du døjer lidt med sådan frizzy hair eller sådan noget der. Det er Moroccan Oil, og det er deres Frizz Shield Spray. Jeg har lige sprøjtet den i håret, og den dufter også bare sindssygt godt. Og så er det sådan, at når du så fyndtørrer den, så bliver den aktiveret, og så får du sådan så pænt blødt, glat hår, uden det frizzer. Den kan virkelig noget, den her. Ens hår, det bliver bare så dejligt blødt. Så nu skal jeg bare lige tage tøj på og lægge en makeup, og så vender jeg tilbage. Jeg har fået fundet et outfit, og jeg har fået lagt makeup. Yay! Det er vildt, hvor meget sådan noget makeup lige kan gøre. Men så er jeg fresh og klar til at få lavet hår. Det er nemlig noget med, at vi selv skal sidde og lave vores hår med de her Nigma styling sager, som vi nok bliver præsenteret for. Så ja, woohoo! Så det her, det er mit outfit. Blazeren og jeansene, de er fra Naked. Og så har jeg min røde Adidas campussko på. Jeg synes, det ser mega sejt ud, det her. Så nu vil jeg cykle mod Ydre Nørrebro, hvor at eventet det finder sted. Kommet hjem fra event, og klokken er nu 17:48 for at være præcis. Min kæreste og jeg, vi skal i Tivoli, og det var fordi, jeg fortalte jer jo i morges, at vi skal ind og se Azkaban The Musical. Så vi tænker, at vi tager der ind i god tid, og så får vi lidt mad og måske lidt dessert, og bare hygger og går en tur. Handsome man spotted. Vi glæder os til at se Azkaban. Ja, glæder du? Har du set den sådan rigtigt, da du var lille? Nej. What? Måske. Jeg ved det ikke. Nej, det tror jeg ikke. What? Har du aldrig set den? Jeg har set dem alle. Men jeg ved ikke om... Jeg har set, hvad hedder det, for sådan Mickey Mouse Askepot. Hvad er det? Er der ikke sådan noget, en klip, hvor hun er med i noget Mickey Mouse lige pludselig? Det ved jeg ikke. Kom nu. Kan du godt lide churros? Hvis der er en, jeg kender, der elsker churros, så er det faktisk dig. Churros, chokolademus og... Og hvad med der? Risalemang. Jeps. Jeg kan ikke lide risalemang. Så spiser jeg hendes. Så er vi klar til Tivoli, og de røde sko, de popper. Skål. Nå, vi er kommet ind i Tivoli nu, og vi har lige noget tid, vi skal spendere af, inden forestillingen starter. Så vi tænker at tage os noget aftensmad, og vi har lige spottet gasoline grill heromme. Er du solgt? Jeps. Har vi noget tid, vi skal spendere af? Ja, hedder det ikke det? Det var pisse. Jeg har aldrig hørt det. Tivoli, min ven. Ej, så har vi bestilt burger, og jeg har valgt en original burger med ost, og skal du have en cheeseburger. Skål. Cake-pop af skjold og en soft ice. Jeg skal smage den her. Det er en romkugle, den i. Mm-hmm. Så er der churros. Skål. Skål. Der var lige en pige, der ville have taget et billede. Det sker sådan okay sjældent for tiden. En gang var det vildere. Klokken er 19:07. Dørene er officielt blevet åbnet. Men forestillingen starter først om en time. Jeg tænker ikke, vi kan ud og sidde der i en time. Se den her flotte udsigt. Så er man i Tivoli. Jeg føler, at hvis man er i København, så skal man tage i Tivoli. Ligegyldigt om du er dansker eller fra udlandet. Sådan, man skal besøge Tivoli. Du kan være i København. Vi er kommet ind i salen nu, og vi sidder seriøst på første række. Vi sidder helt altså op på scenen, føler jeg. Så vi sidder
Sengen er lige der. Ej. Hvad siger vi? De kan ikke komme til dig på. Nej. Ej, nu har vi været inde og se forestillingen, og den var virkelig god. Altså 10 ud af 10. Alle var virkelig dygtige, og de sang sindssygt godt, og det var sådan en god fortælling. Skjold var også imponeret. Meget. Det var skægt at se. Og ikke så frygteligt, som jeg forventede. Ej, de var rigtig dygtige alle sammen. Kæmpe, yeah. Kæmpe applaus. Ja, og jo godt gået ralle. Så nu skal vi bare hjem, men vi har heldigvis ikke så langt. Jeg glemte lige at lave en afslutning, men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med hele vejen hertil. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Askepot, så vil jeg nemlig like din kommentar. Og derudover så håber jeg bare, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!